ham med brillerne, det er ham, der dyrker dem. Der bærer han 1000 chilier i en rød kuffert. Giv dem lige en kæmpe hånd. Det skal fordeles mellem alle jer interesserede. Vi starter med alle jer med stempler i hånden. Røde stempler. Tiden af chilierne. Skal jeg spise den her lille fætter med sammen med det har det 500 andre? Jeg har noget her. Se om vi gennemfører det. Nyd frugtsmagen. Jeg havde besluttet mig for aldrig at spise en chili igen. Også pas på, når I kommer hjem, fordi der er stadigvæk lidt chili-fornemmelser. Så kvinderne og mændene, altså, I skal også passe på i tidskolen, fordi jeg kan fortælle jer en ting. Nej, men det sidder alle steder. Det er så utroligt. Tænk, hvor du har startet. Tænk en trend. Tror det går godt? Men det er utroligt. Og nu står vi her, alle sammen for den samme sag, og skal have proppet en stærk chili i kæften. Hvad fanden tænker vi på? Så kører vi. Jeg kan ikke. Vi spiser! Jeg får flashback her. Åh ja. Hej, det er godt! Ja, det er fint. Det er simpelthen ikke Den er god i øvrigt. Det kører! Er der nogen, der lider? Nej. Jeg har kun taget en lille bid med, så jeg vil nok sige en grønlort. Det er rigtig godt. Det ser godt ud. Der står et par herrer der. Ej, det er kæft. Hold kæft, den brænder i halsen. Au! Hold kæft. Ej, den bliver bare værre og værre. Ej, nu summer det helt ud der. Det summer helt ud i fingrene nu her. Hold da kæft. Ej, jeg bliver helt følelsesløs her. Må se mine fingre her nu. Ej, det kan jeg ikke. Hvis I lige gider komme herop med ham, hvis han står dernede, der har vi ham. Lund jer her, og Ludvigs mor. Kommer her. Skal du have en mere? Perfekt, så fik vi Ludvig. Hvordan går det helt ærligt? Det går fint. Hvor er jeg stolt af jer. Skal vi ikke lige klappe os selv, mine damer og herrer? Klappen af de modige tilstøjer. Det var så en ghost chili.